Roblox prank din mor. Let's go. Hej. Velkommen til Keen Official. Det er mig. Yes. Prank din mor. Det er et spil, der handler om... Okay, det er lidt kedeligt der, men du har allerede læst, hvad det hedder i spillet. Ja, det hedder prank din mor. Vi skal... Du ved præcis, hvad du skal gøre. Jeg skal prank min mor. Kom nu. Først ringer telefonen. Hey Liz, det er Charlie. Kan du ikke prank din mor? Det vil være mega sjovt. Jo, det kan jeg godt. Gå til din mors værelse. Vent. Er det her mit værelse? Bor jeg ude i garagen, eller hvad sker der? Jesus, bor jeg ude i garagen? Okay, så har min mor også fortjent at blive pranket. To do fix timeren. Reminder, cue as you move. Næ. Okay, vi kan tænde lyset først og fremst. Ah, nice. Okay, mor. Vi skal være stille, ikke også? Vi skal prank mor. Hvordan kommer jeg ud af? Okay, man går bare ind. Nice. Vi pranker mor ved at tale hendes penge, mand. Der er flere penge. What? Vi er rige nu. Okay, vi skal få ud af, hvor mor er henne. Hvad sker der herude? Do not touch the red brick. Okay, vi må ikke røre den. Så må vi hellere lade den være, ikke også? Ah, der er flere penge herovre. Og en småkage. Jeg mener, en cupcake. Okay, det er ikke det, vi skal. Vi har lovet Charlie at prank min mor. Hvad for noget? Er det min mor? Det er Max. Hvem fanden er Max? Det er badet. Det der er min mors værelse, ikke også? Okay, der skal man åbne. Jeg skal bruge en nøgle. What? Jeg ved da ikke, hvor der er en nøgle henne. Vi har så mange penge. Vi vasker dem i vaskemaskinen. Vi vasker dem hvide. Vi vasker pengene hvide. Goddammit. Er det nøglen, der ligger der? Nej. Nej. Det vågner min mor i det der, ikke også? Vågner Max af det? Nej, han sover stadig. Jeg kan ikke høre, hun snorker mere. Jeg skal bruge en nøgle. Jeg har en nøgle! Bare gå ind. Jeg kan ikke høre, hun snorker mere. Tænder de lyser. Er det ikke den her nøgle, eller? Goddammit, det er ikke den her nøgle. Vent. Du. Prøv at se på mig, når jeg snakker til dig. Det gør jeg også. Hvad tror du, du har gang i? Jeg væltede bare en lampe. Jeg skulle bare lave lektier. Jeg havde glemt at lave lektier, så jeg lavede lektier her midt om natten, mor, ikke også? Er ikke en god dreng, hva? Du har ikke nogen lektier for. Det ved du sgu da ikke, mand. Og jeg skulle have flyttet lampen først. Undskyld, mor. Dø. Punktum. Hvad? Hvis du pranker din mor, så dræber hun dig. Hvad for noget? Du lavede for meget larm. What? Hey, Lisa Charlie, kan du prank din mor? Nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg kan. Hun er sindssyg. Jeg tror faktisk bare, jeg går i seng igen. Ja. Yeah. Beklager, Charlie. Jeg har ikke tænkt mig at gøre det. Du klarer det selv, ikke også? Ses. Hvor patetisk. Hvor er du ynkelig, mand. Nej, min mor er sindssyg. Jeg kan ikke prank hende, hvis hun dræber mig. Vel? Ending sleep. Vi mistede en ven, men til gengæld døde vi ikke, vel? Okay, jeg har på fornemmelsen, at hvis ikke jeg gør det, så bliver Liz ved med at ringe til mig og vække mig. Så den her gang, der gør vi det rigtigt. Ikke også? Hvad er det? Okay, lige begrib den her. Hvad sker der nu? Er der en cutscene, eller hvad sker der? Hvad? Du er så tæt på. Jeg kan ikke se noget. Jeg er ikke lige så høj som dig. Hvad sker der? Hey, du skal bare stole på dig selv, ikke også? Jeg stoler 100% på mig selv og 0% på dig. Det er ikke fordi, du er god nok. Du er ikke god nok. Jeg kunne sikkert heller ikke grebet den. Er det meningen, jeg skal kunne se noget her? Jeg ved det ikke. Det er min far. Tak, far. Du er den bedste. Du er den bedste far. Bedste far. Okay. Kan du prank din mor? Ja, slap nu af. Jeg sjæler lige af hendes penge først, ikke også? Det er også en slags prank. Den her gang, der flytter vi lampen først, ikke også? Så har vi nøglen. Prank complete, man. Yes. Jeg skal bruge en nøgle. Jeg har haft en crapping nøgle. What the crap? Det er sgu da nøglen, det her, mand. Okay, hvis jeg ikke kan komme ind, så laver jeg bare en anden prank. Pranken er, jeg flytter hjemmefra. Er det hoveddøren der? Det er hoveddøren der. Ses. Max har sit eget værelse. Jeg sover ude i garagen. Så er det fair nok, at jeg flytter hjemmefra, ikke også? Det er på tide. Yes, mand. Ses. Adoptionscenter. Ja. Det er deres. Get adopted. Ja, mand. Prank. Min mor behandler mig alligevel, som om jeg bare er sådan en, der skal bo i garagen. Så, yes. Prank, mor. Jeg bliver adopteret. Vent, blev jeg rigtig adopteret? Vent, hvad? Jeg blev rigtig adopteret. Okay, nu gør vi noget, jeg altid har haft lyst til. Stjæl mors penge. Og så spiser vi hendes cupcake. Nice. Vi har 4 penge, og vi har spist hendes cupcake. Så tror jeg, det er tid til, at vi gamer lidt, hva'? Så tror jeg, det er tid til, at vi lige starter computeren op og gamer lidt. Hvad er der herinde?
Er det en Freddy Fest? Okay, nu skal vi ikke lege med. Do not go to the computer after eating. Du må ikke sidde på computer, hvis du spiser en cupcake. Det er da det, jeg skal, mand. Penge, nice. Snak med en fremmed. Er det en god idé? Jeg snakker med en fremmed. Goddag. Vil du gerne mødes? Nej. Jeg har faktisk ikke lyst til. Jeg vil hellere sidde og game her. Kan vi spille Civilization måske? Jeg har cupcakes, og jeg ved, hvor du bor. Okay, så kan vi godt mødes. Hvis du kommer til mig med cupcakes, jeg er lige udenfor nu. Prøv at tjekke dit vindue. Hvad for et vindue? Hvad snakker du om? Hvad for et vindue? Er det ham der? Nej. Hvad snakker du om? Prøv at tjekke dit vindue. Der er 1000 milliarder vinduer. Ved du ikke, hvad for et vindue jeg skal... Jeg skal tjekke det. Hvad fanden var det? Stranger danger. Du skal aldrig gå med en fremmed, der siger, han har cupcakes, vel? Altid smag cupcaken først, så du ser på, at der rigtig faktisk er cupcakes. Bloxy-cola. Sprite er bedre, men helt sikkert... Sprite er ikke bedre. Der er ikke nogen, der drikker Sprite. Interact. Put Bloxy-cola. Det her, det er lige til en Alexander Husum-video. Kan du se det for dig? Så tænder vi komfuret. Så... Okay, jeg føler, jeg har gjort det. Okay, vi har gjort det nu, tror jeg. Okay, der sker noget. Der sker noget. Prank, mor. Jeg brændte huset ned. Det er meget federe. Okay, jeg brænder faktisk huset ned. Okay, prank. Prank, alle sammen. Prank. Alle sammen, kom ud. Max. Max, må jeg få dit værelse? Ending ildebrand. Ja, okay. Goddammit. Okay, jeg fandt en anden nøgle herover. Det her. Det er en helt anden nøgle. Gås. Den her er min nu. Det kan være, det er den, der leder ind til min mors værelse. For den første nøgle, den var fake. Den ved jeg ikke, hvad jeg lidt til. Prank din mor. Yes, sirs. Hvordan pranker vi så? Prank her. Prank! Hvorfor vækker du mig? Det er prank for helvede. Det er bare en prank, mor. Lad nu være med at tage det så seriøst. Det er en prank, ikke også? Jeg tager mig af dig hver eneste dag, og det er sådan, du betaler mig tilbage. Du skal ikke betale noget for at være dit barn, vel? Slap lige af. Du behandler mig, som om jeg er affald, der skal bo i garagen, altså. Hvad sagde du der? At jeg bor ude i garagen? Jeg havde forventet mere end det her. Det er faktisk... Hvad er det der, du har der? Er det en bazooka? Yes. Det var en bazooka. Get pranked, idiot. Ja, yeah, okay, fedt. Det må være muligt at lave en prank på mor, uden man dør, altså. Okay, vi skal fundet en måde at prank min mor på. Vi starter lige med at åbne døren til hendes værelse. Okay, lad os lige se. Er der noget herinde, vi kan bruge? Interact? Nope. Nothing inside? Okay, han har ret. Det er et mærkeligt billede af stående mor. Det må jeg bare sige. Tag lige en penge. Prank! Din penge er væk, mand! Vi tager et kreditkort. Vi tager et kreditkort, mand! Prank! Snupper lige et par vinduer. You already have an item. Okay. Prank, mor. Jeg smidt kreditkort ud. Den prank bliver hun glad for. For så kan vi tage vindruerne. Yes, prank. Håber ikke, de er forgiftet. Men jeg skal ud. Kan jeg komme ud her? Damn it. Prank, mor. Bliv kval i en vindru. Hey, var det? Nej, det var en joke. Det var en joke. Jeg ville bare kvæle dig med nogle vindruer. Slap af, mand. Okay, hvad hvis vi flytter lampen? Så er døren til nøglen til hoveddøren. Hvordan? Så har vi åbnet op både ind til mor og ud til hoveddøren. Og så snakker vi om den der vaskebjørn her. Hvad så, vaskebjørn? Hvad vil du have? Halløj, sovs. Hvad gør du? Jeg smadrer dig, hvis ikke du giver mig vindruer. Hvad? Hey, jeg ved sgu da, hvor der er vindruer henne. Okay, ses. Ej, den smadrer mig, hvis ikke jeg giver den vindruer. Så giver vi den altså lige vindruer, det må jeg bare sige. Thank you. Så er der vindruer. Så smadrer du ikke nogen, vel? Hey, dig der. Ja, hvad så? Jeg giver dig et lufthorn for din vindruer. Yes, hvad er et lufthorn? Giv mig den. Åh, den skal nok. Det skal nok blive godt. Yes, tusind tak. Hvad er et lufthorn? Så er der med en prank. Så er der edderfløjt. Jeg tager lige penge her. Nej, så er der med en prank. Det kan jeg godt love dig for. Prank. Yes. Hvorfor gjorde det der? Det er en prank. Det er en prank. Jeg prøver at blive YouTuber ligesom Alexander Husum, ikke også? Det er en prank. Så, yes, det var bare for sjov. Yes, jeg giver dig mad og tøj hver eneste dag, er det sådan, du betaler mig tilbage. Du lader mig bo i garage, mor. Vi har haft den her snak, ikke også? Libby, jeg håber, du nyder dit lufthorn. Yes, det gør jeg. Det gør jeg faktisk.
Så, hvad? Ending er horn. Super. Okay, jeg kunne godt tænke mig at se, hvad der sker, hvis vi gør det samme med lufthornet, bare på max i stedet for. Så lige prøve, så vi kan få lufthornet igen. Altså, hvad skal vi have? Hvad så? Øj, dig der. Ja, mig. Hvad så? Jeg giver dig Colgate for din vindru. Tandpasta? For åh, nice. For jeg tandpasta? Okay, helt sikkert. Okay. Tak for handlen, går ud fra. Hvad for handel? Hvad? Så drikker jeg den. Spaghetti. Blev jeg lige slået ihjel af en vaskebjørn der? Ja, hvad? Hvad for noget? Ej, det er på tide, at vi udforsker den store hvide verden udenfor, og finder noget, vi kan prank mor med. Flytter lampen, selvfølgelig. Altid flyt lampen. Er der noget i skuffet? Der er ikke en dad. Okay, det er fint nok. Tag lige nogle penge med. Ved aldrig, hvad man kan finde ude i den vilde verden, vel? Så lad os lige gå udenfor og se, hvad der egentlig sker. Vi har prøvet at snakke med vaskebjørnen. Vi har prøvet at blive adopteret. Hvad står der her? Du skal ikke gå hen og blive adopteret, så smadrer dig. Hilsen mor. Okay, fedt. En butik. Nice. Vi har 16 penge. Hvad kan jeg få for 16 penge, mand? Du skal ikke spise burgeren, den er forgiftet. Hvordan kommer jeg ind? Okay, man kommer ind det eneste sted, der ikke ligner den engang. En forgiftet sandwich, $10. Ja, kan jeg jo tænke at købe den der? Hvorfor skulle jeg købe den? Den er forgiftet, det står på den, altså. Kan jeg så ikke få den, eller? Jeg kan åbenbart ikke få den, vel? Goddammit. Nico Plushie, vi stjal den for fangamer. Kan jeg bare tage den, eller? Jeg kan ikke engang huske, hvem der har sat den der. Nå, men så må jeg så godt få den, ikke også? Må jeg få den, eller? Yes, mand. Ses. Yes. Det var dumt, det der. Hvad sker der? Hvad? Kom jeg i fængsel? Du sagde, jeg godt måtte få den. Jeg fortæller din mor, hvad du gjorde, så hun kan komme ind der. Du skal ikke sige det til min mor. Hun går helt amok. Jeg bor i forvejen i garagen, ikke også? Er du sød ikke at sige til hende, jeg har tænkt mig at prank hende? Hvad? Hallo? Ending jail. What? Der er kun én ting, vi mangler nu. Det er en krum verden. Så vi får et lift væk herfra. Der kører biler rundt hele tiden her. Den er nødt til at stoppe, hvis jeg går på en fodgængerovergang, ikke også? Bliver vi kørt væk herfra. Yes. Jeg kan høre det nu. Stop lige. Du kørte forkert side af vejen. Du er sindssyg. Okay, vi er nødt til at stå her så. Jeg kan høre det nu. Jeg kan høre det. Stop lige en gang. Jeg skal have en lift. Du kørte et barn over i en fodgængerovergang. Ending car. Jeg skulle ending get away, mand. Okay, hvis ikke vi kan få et lift, så er vi nødt til at finde på en anden måde at komme væk herfra. Yes. Vi stjæler en bil. Vi stjæler en anden bil. Kan vi køre den her? Vi kan køre anden bilen. Der er en ending lige der, ikke også? En and. Yes, en and. Jeg har ikke kørekort, men det kan da ikke være svært at køre en and, kan det? Nej. Okay, jeg fortjener det her. Fortjener hvad? Slap væk. Ending duck. Yes. Okay. Vi slap væk, ikke også? Endelig slap vi væk. Okay. Den her gang, så prøver vi at samle så mange penge, vi overhovedet kan. Jeg skal have alle de penge, jeg kan finde, og så ser vi, hvad vi kan købe fedt stof op i butikken. Alle pengene er mine. Nice. Max, har du nogle penge? Du skylder mig nogle penge. Yes, det er mine nu. Og mor, jeg ved ikke, om det er kreditkort der. Jeg ved ikke, om vi kan bruge det. Jeg tager det ikke lige. Jeg har ikke set en hæreautomat. Hvis jeg finder en hæreautomat, så tager vi det helt sikkert. Penge? No. Penge hen? Yes, mand. Sådan der. Okay, jeg føler, det var alle de penge, der var i huset. $44. Misser garanteret nogen, men slet ikke så mange. Nu skal vi bare ud og fra. Like sådan den her. Easy peasy lemon squeezy. Der er også penge herover. Jeg skal ikke snakke med dig, Vaskebjørn. Du er sindssyg. Okay, jeg ved, der er også nogle penge over ved skiltet her. Ikke nogen dag. Der er også penge hen ved butikken. Ikke også? Se bare, der er et bjerg af penge, mand. Nu har vi 60 penge, så kan I lære det, mand. Er der penge inde i butikken? Yes, sirs. En rocket launcher. 99% rabat. Du må ikke bruge den her på nogen, særligt din mor. Den koster hvad? 80. Kan vi finde... Okay, vi kører rocket launcheren. Jeg er lige der, hvor mange penge jeg skal finde... What? En tegnebog! Skal jeg dele med Gary? Hvis jeg ikke, så ser han måske, at jeg har den. Vi beholder mig selv. Du ved ikke, at jeg kan se, at du har fået det samlet, den her tegnebog. Ja, det ved jeg godt. Det er min, jeg havde med tidligere. Jeg siger det til din mor nu. Ej, det må du ikke gøre, Gary.
siger det ikke til min mor, vel? Jeg har 94 penge. Okay, jeg lover at bruge pengene i din butik, mand. Okay, han sagde det ikke, Så vi købe en rocket launcher. What? Jeg skal have den her. Den koster 80. Snak til mig igen for at købe den. Okay. Thank you. Okay, vel, det slår mig lige nu, at jeg har ikke åbnet op ind til mors værelse. Kan jeg overhovedet komme ind til hende og prank hende? Lad os se, om vi har fundet post. Jeg tror ikke, jeg kan lægge bazookaen ned, nemlig. Der er mors stof, mere mors stof. Hun skal bruge hjælp til et andet. Masser af mors stof, mere junk. Bang! Sådan. Okay, det var spild af tid at kigge i postkassen. Yes, det var dejligt. Det var skønt, vi gjorde det så jo. Okay, jeg er nødt til at lægge den her fremme på en eller anden måde. Men jeg ved ikke, hvordan. Jeg kan ikke komme derind, kan jeg? Jo! Er du klar, mor? Prank, mand! Hvorfor vækker du mig? Kan du huske alle de gange, du har behandlet mig som affald, mor? Hvad? Så jeg skulle bo i garagen? Alt muligt. Du må hellere putte den der bazooka væk. Nej, det tror jeg faktisk ikke. Hvad hvis jeg lader være? Hvad? Hvad hvis jeg ikke gør det, hvad? Sidste chance. Sidste chance. Det er mig, der har bazookaen. Okay, farvel. Yes. Prank. Ending rocket launcher. Prank. Hvordan der? Okay. Da vi startede den her video, ikke også? Der så vi en mursten udenfor. Der står man ikke må røre ved den. Så vi skal røre ved den nu. Godt. For at røre ved den, så er vi nødt til at komme ud først, tror jeg. Kan vi komme ud her? Nope. Okay, det er fint nok. Det er fint nok. Vi går hele vejen udenom. Det er ikke noget problem. Det er ikke noget problem, spil. Okay, så kan jeg bare gå udenom den, ikke også? Okay. Ej! Jeg skulle læse, hvad der stod, og så døde jeg bare. Der stod, man ikke måtte røre den. Kill brick. What? Du skulle ikke have røret ved den. Ej, tak, mand. Okay, hvad nu, hvis vi starter med spise cupcake, selvfølgelig. Så laver vi lige Stranger Danger'en igen her. Yes. Men i stedet for at tjekke vinduet, så går vi udenfor, finder ham og får alle cupcakesene. Ikke også? Kan vi godt gå udenfor? Han er låst, god damn you. Okay, så han er ude foran det her vindue. Så hvis vi går ud her, så er han lige der, mand. Hvad så? Hey, det var dig, jeg snakkede med. Har du cupcakesene med? Nu ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Okay, jeg har faktisk allerede ringet til politiet. Vent, hvad? Har... Så er han bare væk. Det er det, du fortjener. Og så fortjener jeg cupcakes, eller? Ah, cupcakes. Nice. Alright, det er tid til at stikke af. Uden at blive kørt over. Uden at komme i fængsel. Uden at blive adopteret. Bare udforsk, hvad der er på den anden side af mit hus. Der er en container, for eksempel. Og et brev. Fart, roll, scene. Hvad for noget? Har du noget med en film at gøre det her? Det her føles meget bekendt. Og ikke på en god måde. Nej! Jeg er inde i backrooms. Hvordan? Jeg er nødt til at finde vej udefra. Hvordan endte jeg i backrooms? Åh, nej. Okay, vi følger lyset. Altid følger lyset. Der er lys alle mulige steder. Okay. Ikke noget problem. Ikke noget problem. Vi følger bare lyset. Nice. What the crap er det der? Jeg vil ikke gøre noget ved. Damn it. Backrooms exit. Ses backrooms. Jeg fandt udgangen. Ingen har kunne finde udgangen i backrooms. Alle er blevet spist inden. Men jeg fandt den. Nice. Nice. Er det en udgang der? Jeg føler ikke, det er en udgang. Okay. Må jeg komme forbi? Udgangen er faktisk den vej. Vi kan følges. Du stinker. Godt. Du stinker. Okay, vi er døde. Super duper duper duper. Super. Okay, der er en ting, der slår mig med hendes kreditkort lige nu. Godt. Jeg har ikke fundet noget sted, jeg kan hæve penge. Men der er et sted, hvor man altid kan bruge et kreditkort. Værsgo. Det er jo på computeren. Use credit card. Prank, man. Jeg giver nogle penge til velgørenhed. Nej, det gør du ikke. Du bestiller en ny MacBook Pro Max. Er du sindssyg, mand? Haha, må jeg ikke flere penge nu? Ej. Jeg er bag dig. Jeg har set dig, mor. Hej, mor. Det er bare kreditkort. Det er bare kreditkort. Der står her på min telefon. Hey, du har ikke flere penge. Det er en mærkelig besked at få fra banken. Det er lidt. Det må bare sige. Har du brugt alle mine penge? Ja, det har jeg.
Ja, du bliver mad, du bliver gal uanset hvad jeg siger, ikke også? Jeg håbede for mere end dine løgne. Okay. Mor, det her, det er hvad jeg mener om dig, ikke også? Du stinker. Prank. Godt. Facts, man. Facts. Dø. Hvad? Ej! Goddammit.